Hej YouTube, og velkommen til denne video. Det er en Inventors Course, og det er episode 2 og mission 2. De kan ikke lide mig. Det tror jeg godt, vi alle sammen ved. Så derfor, vi gør bare lige sådan her. Boom. Tager deres bil. Fucker vi væk. Ses bitches. Hey, der var sgu da nogle våben der. Ej, det var faktisk dejligt. Men jeg er fuld af ammo, så det er fuldstændig lige meget. Jeg vil kun have et våben. Og det skal være den anden. Fordi så kan vi lave et shot igen. Det der. Jeg fandt ud af, at det er fordi, de åbenbart ikke dør, hvis skudt lige. Det var et headshot. Jeg er lige. Shit. Hvad fanden laver du? Altså, oh my god. Det var fandme headshot. Boom. Headshot. Boom. Fuck, jeg er egentlig ved at dø. Jeg skal have headshot. Det er lige meget. Du grim. Jeg skal. Hvad? Der gider sagt mig ikke mere. Hvad dig? Og dig. I kommer lige sammen. Så ja, han dør. Det bliver så dig. Så du bliver lige taget til bilen. Du er ikke død endnu. Det er super. Fordi så skal vi gøre sådan her. Nu er du død. Så er de skilles der. Og hvad? Skal vi bare flække den her statue? Jo, det skal vi. Tag den fandme i hovedet. Bum. Lige i hagen. Ned til bilen. Sætter os ind i bilen. Bakker. Så er den væltet. They see me rolling. Shit. Jeg glemte det. Jeg gider sgu ikke drikke dem. Wow, hvorfor sprang den? Fuck, jeg fik et job. Daisy. Puh. Hvorfor er ham der så speciel? Han er så bare grim. Skal du spille smart? Altså, det synes jeg kraftedeme ikke, du kan være bekendt. Og du kommer lige ned til den der bil der. Og så gør jeg lige sådan her. Ja, du vil prøve at få den ud, men det kan du ikke. Så gør jeg bare det sådan her. Så kører vi to din tur. Så. Det var sgu nemt. Så bare der. Okay. Fuck. Jeg skulle glemme en ting. Og det er sådan en ting, det er ikke. Jeg skulle ikke så god til at redigere. Det er den ene ting, så derfor I don't redigere. Okay? I don't redigere. Så prøv lige. Altså, ja. Jeg tror lige, at I kan leve med det et par sekunder. Eller denne video uden baggrundsmusik. Jeg tror også, at jeg kan snakke noget mere, fordi denne version den er meget federe end den første. Bare slet ikke, det var så lige meget. Så kommer jeg sådan her. Pur. Okay. Så er vi næsten oppe. Hvad sker der? Det er klart, om jeg får lige i hovedet. Det er sgu da, fordi jeg ikke får mig i hovedet. Skal du skydes? Headshot. Headshot. Og 1, 3, 1, 2. En morgen. Det var sikkert med løg. Fordi vi crimes tager vi taget. Pur. Nå, food Abby. Shit, baby, den er må gøre den. Så vi lige det her våben op, og så lige tage lidt mere.
Tag nu det der om. Okay, så tager vi den op. Ej, det kan vi sgu ikke. Ej. Bliver jeg bare væk fra den. 3, 4... Hvad fanden? 2, 3, 4, 3. Skal jeg så bare hoppe ud over? Hey, don't do this. Don't do this. Hvad så? Du får ikke nogen begravelse. Og gør sådan her. Og så 1, 3, 4. Så vil jeg helikopter. Det er faktisk vildt til at være stille. Ej, kom on nu. Ja, fuck den helikopter, der må sgu styre det. Og nej, jeg kan ikke komme. Fuck, jeg har et problem nu. Shit, han dør. 100 p. Nå, fuck ham. Han kan jo også godt leve uden. Okay, jeg skal længere op. I'm going to do this shit her. Shit, det er sådan en mega mission impossible. I kan ikke få mig, fordi at I er nogen besøgrøv. Prøv at se, der er glas. Okay, det er ikke skudsikkert. Shit, jeg troede sgu det var skudsikkert. Jeg har et problem nu. Shit. Hans vodka. Der er ingen, der tager hans vodka, ikke? Ikke? Er jeg klar? Så kilder vi lige op nu. Hvad så? Hvad så? Skal jeg dø? Hvad så? Hvad så? Okay. Wow! Prøv at se. Den styrer overhovedet ikke. Hvorfor styrer mod den her bygning? Og hvorfor er jeg stadig på spørgsmålene? Oh shit. Oh shit. Det her kommer til at tage tid. Kan du bare overleve selv? Pur. Let me heal for dig. Jeg tager din ryg. Slap af. Rolig. Slap af. Ja. Yeah. Vi er kommet ud af bygningen. Strengt. Ja, så. Jeg kan faktisk ikke engang huske missionerne efter den her uge, og vi kommer over til en mand med autocamo. Så vi kan bare sådan der, og så sådan der, og så sådan der, og så op til. Sådan. Puh, jeg var klar til at plukke. Ej, jeg vil egentlig gerne op derfra. Hvad så? Skal du skydes? Faktisk ikke så meget nu.
Okay, lad os gå på taget igen. Prøv, det giver ingen mening. Prøv at se, han kan lave sådan noget og bare løbe uden at miste balancen. Altså, det er lidt sådan ret imponerende. Slap af. Shit. Nå, men ja, jeg går der punkterer dækningen, fordi så kommer der sådan noget swag noget der. Holy shit, der. Ja, nu fordi vi er bad, så gør vi sådan noget. Heather. Headshot. Headshot. Er der flere? Så tager jeg bare lige hurtigt bilen. Buh. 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 Og så ud. Og så sådan her. Og så sådan her. Og så. Og så prøver man lige vangen. Kom her. Vis mig hvad du kan. Vis mig hvad du kan. Du kan ikke en skid ligesom din makker. Shit. Ja, det var dejligt. Jeg er meget undskyld der, men min mor kom desværre ind, og det gider jeg sgu ikke. Så ja, nu er vi sgu snart færdige, mener jeg. Ja, er det her omkring? Jo, det er. Så det er autocamperen ikke her omkring. Nej, det er sgu ikke nu, men den plejer at holde her omkring. Men vi er færdige med den her mission, så lad os bare sige, fuck, der er det hele. Ja, så vi kan lige de granater der, og den pistol der. Shit. Den der. Jeg er ligeglad med det. Hvad er det? Okay, den er før. No, den tror jeg godt, det ved være. Signature. Okay, jeg har fået sådan en pæn mange ting. Slap af. Ja, en croissant. Ja. Den er fed. Ej, den er også fed. Og den er... fuck, den er fed. What? Ej, den kender jeg godt. Den kender jeg. Den kender jeg godt. Ja, den er fed. Den kan køre i land og bane. Ja. Men vi ses.
Mit navn, det er Victor. Eller, det er det, men... Ja. Ja. Okay. Okay. Vi... Okay, lige nu der er folk. Husk like, subscribe, del, abonner, hvis I har lyst. Det ville være utroligt dejligt, hvis I gad. Men til en anden gang, så ses vi. Hej, hej.